What? De er begge to på B, godt? Ja. Nå, jeg var bare... Nå, blander du med? Yes. Nej, de er... Nej, du skød, jeg skudte dig! Så du var lige rørt. Nej, en mere, for helvede. Ej, det er klamt, det der, de troede så ikke, det var af. De tror det er. Hvordan kan de ikke... har de ikke headsets på, eller hvad? Nej, det er sgu da ikke med de der warlag. Det kan godt være inde i dark der. Fuck, det var klamt, det der. Fuck, det var grineren. Du skal stille dig et eller andet sted, han ikke regner, hvad du kommer for helvede. Et våben! Tag et godt våben! Hold nu bare kæft, I. Han når det ikke, bare løb.